Hej, jeg er pottemager Heidi Vang. Jeg producerer keramik i stentøjsler fra det smukke Boltinggaard Gods her i Ringe på Midtfyn. Og i dag vil jeg gerne fortælle jer noget om hanke. Det jeg tit hører, det er, at jeg kan altså ikke bruge den hank, eller den er for voldsom, eller det passer ikke. Eller det er jo sådan, at vores hænder er bare virkelig meget forskellige. Nogle har lange fingre, nogle er sådan nogle små tyk, ligesom mig. Nogle kan slet ikke have en hank, og andre vil bare gerne have en hank. Og vi er meget forskelligt indrettet i vores hænder. Og derfor er det egentlig rart at prøve at lære noget om, hvad er en hank for jer? Altså, hvordan holder den godt? Og når den skal... Det her, det er jo en tung kande, ikke? Der er noget gods i, så hvordan skal den lige kunne holde for jer? For os er de her modeller, også den, der hedder Vangkop med hank her, og kande for eksempel, det, der hedder øremodeller. Altså, hanken skal mere eller mindre være formet som et øre, så holder den godt. Men for nogen vil det ikke virke, fordi de har en anden hånd. Så I skal prøve jer frem. Det er også sådan hos os, at man kan få de fleste ting uden hank. Det vil sige, ørekoppen kan man også få sådan her uden hank. Så er der nogen, der siger, så brænder jeg mig, når det kommer varmt vand i, og så brænder jeg mig. Ja, man må prøve sig frem. Nogen har aldrig haft problemet, inklusive mig selv, og andre kommer og siger, nej, den var for varm. Det må man prøve sig lidt frem. Vi gør det på både vores cappuccino-kop og på vores tekop, at vi lader hanken hænge en lille smule. Og grunden til, at vi gør det, det er for, at man både kan tage fat, altså sådan her, hvis man vil det, med hånden indenunder, fingrene indenunder, det gør jeg personligt selv. Man kan også lige tage et par fingre ind i her, eller bare en enkelt. Så der er altså faktisk mulighed for at holde på forskellig vis ved, at den bare hænger en lille bitte smule. Og det er derfor, vi har valgt at gøre det. Så er der hanke til små kopper. Vores lille cortado-kop her, den har ikke en hank, og det er simpelthen bare fordi cortado generelt er sådan en kaffe, halv mælk, halv kaffe, ned med det, og så hygger man sig ikke med det, så den har ikke behov for den hank. Men vores dobbelt espresso her, den har vi valgt at give en lille hank, og det er jo fordi dobbelt espresso er jo varm, det vil alligevel tage lidt tid, før den måske er kølet nok ned. Og der gør vi det samme. Den hænger en lille bitte smule, så man har mulighed for at holde på forskellig vis, hvis man vil det. Også sådan lidt greb hurtigt den her vej. Så prøv at tænke over, når I vælger kopper, ligegyldigt om det er Vangkopper, eller det er fra nogle andre dygtige pottemager og keramikere. Prøv lige at mærke, hvordan hanken er i hånden, fordi så bliver det lige præcis den kop, man altid vælger at tage op i sit skab. Det bliver lige den kop, der har den rigtige hank, der passer til dine hænder. Så det var et lille godt råd her fra Vang omkring hanke.